Høstgudinden har mistet sine kræfter, og nu er landet dømt til evig vinter. Det er din opgave at hjælpe hende og hendes hjælper med at få årstiderne tilbage. Og det gør du først og fremmest ved at dyrke landet. Det her er en af hjælperne, og den første person, du møder i spillet. Og det første, jeg tænkte, da jeg så ham var, det er jo Tingel fra Zelda, bare i ung. Når du ved ikke, hvem Tingel er. Det er ham her, i den mærkelige grønne suit. Okay, lad os så komme videre. I starten havde jeg rigtig svært ved at kunne lide spillet. Ikke fordi det var dårligt, men fordi det tog rigtig lang tid, før der skete noget. Jeg mener virkelig lang tid. Selv efter 5 timer, synes jeg ikke rigtigt, der var sket noget. Ja, og hvis jeg tænker over det, så sker der sådan set heller ikke noget i resten af spillet. Men det formodede altså at fange mig alligevel. Det var ikke fordi farming simulator-delen var så spændende. Ja, faktisk så er det nok her, mit største kritikpunkt ligger. For det at nusse om dine planter tager fandme lang tid, og kan godt blive en smule kedelig. Det var heller ikke fordi du kan customize landskabet og dit hus. Nej, det var på grund af de karakterer, jeg mødte. De er nemlig alle sammen forskellige og virker som ægte individer og har hver deres egen måde at tale og være på, så jeg begyndte at holde rigtig meget af dem. De har alle sammen problemer, som du skal være med til at løse. Specielt Tony blev jeg glad for, og jeg håber virkelig, at min karakter og ham, ja, de kommer sammen. For man kan også blive gift i spillet. Vi har allerede været på date, så det ser lovende ud. Spillet er også ret langt. Selv nu efter lidt over 40 timers spilletid, og efter jeg har bragt årstiderne tilbage, er der stadig masser at give sig til, og karaktererne har stadig nye problemer. Selvom der ikke rigtig sker noget i spillet, og farming-delen ikke er så vellykket, så kunne jeg ikke lade være med at spille spillet. Tony har brug for min hjælp. Hej hej. Your true challenge as a farmer will finally begin.